Første skridt i montering af din terrasse er klargøring. Dette indebærer stabilisering af underlaget, således at underkonstruktionen og dernæst terrassen står stabilt, sikkert og plan i mange år fremadrettet. Vi anbefaler, at du anvender hårtræsstrøer til din træterrasse, da andre blødere træsorter ikke giver samme stabile hold. Hold altid korrekt strøafstand mellem dine terrassebrædder. Anvend altid dobbeltstrøer ved samlinger. Husk at holde en afstand på 7-10 mm imellem brædderne, da der skal være plads til, at træet kan arbejde med naturlige udsving i temperatur og luftfugtighed. Brug afstandsklodser til at sikre dette. Da de færreste terrassebrædder er helt rette, kan du med fordel anvende en skruetvinge til at holde træet på plads under montering. Vi anbefaler, at du lukker terrassebræddernes ender ved påsmøring af voks. Således beskytter du træet fremadrettet. Forbor hullerne til dine skruer 25 mm fra bræddernes kant. Ønsker du at montere din terrasse med propper, skal du forbore hullerne med et 15 mm propbor. Fastgør dine terrassebrædder med skruer i syrefast af 4 stål. Du anvender ca. 30-40 skruer per kvadratmeter, afhængigt af terrassebræddernes bredde. Resten af proppen planpudses i niveau med brædderne. Afslutningsvis anbefaler vi, at du sliber hele terrassen. Efter montering er det vigtigt, at du først renser og dernæst olierer dine terrassebrædder allerede inden de tages i brug. Vi anbefaler, at du vedligeholder din terrasse med olie minimum 1 gang om året. I Keflico forhandler vi alt, du skal bruge til dine terrasseprojekter, samlet for vores 14.000 kvadratmeter lager. Vi har faste landsdækkende leveringer flere gange ugentligt.